år. Don Amani er startet i Prishøj George. Lad os byde velkommen til Martin Johansen til en fantastisk dressuropvisning. Jamen, tak fordi jeg måtte komme. Og lige ridet lidt rundt. Det er som sagt Don Amani, jeg har med. Den er 9 år gammel. Og har egentlig ejet af som selv rider på den til daglig. Nu har jeg lige haft en arbejde her i en måneds tid, og så kunne den få lov til at komme med her i dag. Det jeg gør allerførst, det er ligesom jeg ville gøre, hvis jeg var til ridestævne. Kommer ind på banen og lige rider en omgang rundt og sikrer mig, at der ikke er noget, den er bange for. Det var der for eksempel her. Så er det rart lige at have styr på det, inden man begynder at skal ride rigtigt. Så nu rider vi lige forbi trillebøren herovre en gang mere. Og med vilje så lader jeg ham gå sådan noget lang og dyb i halsen. Det er for at tage alt presset væk fra ham, så han kan mærke, at han bare stille og roligt kan gå rundt og slappe af og vende sig til omgivelserne. Det har han så gjort nu. Så går der tøjen lidt op. Og så kommer nakken lidt højere op. Og jeg trykker også lidt mere til ham, så jeg forlanger lidt mere af hans bagben. Det er sådan i dressur, der arbejder vi hele tiden mod det mål at få hesten til at placere så meget vægt som muligt på sine bagben. Og det er styrkearbejde, ligesom når vi selv går i fitnesscenter. Det kan være lidt forskelligt fra hest til hest, hvor lang tid det tager. Også fordi at den ene del er styrkearbejde, bygge hestens muskler op, gøre den stærkere. Men det er lige så vigtigt at vide løsgørende arbejde, give hesten gymnastik, så den også sådan smidighedsmæssigt er i stand til at arbejde, så vi helst så vidt muligt undgår skader. Det kan vi så godt lide. Og nu ved jeg lidt galoptravers. Så længe jeg rider det sådan lidt løs holdning og ikke forlanger alt for meget samling af ham, så er det egentlig også mest bare løsgørende og smidighedstræning. Jeg gør det en lille smule sværere og hedder det zigzag til den ene side. Så mange. Og lidt til den anden side. Og der. Godt. Så kan vi lave lidt pirouettearbejde. Det vil se, hvor hesten drejer rundt. Og igen, så er det bagbenene, vi har fokus på. Og ikke så stærk i det her endnu, men det viser alligevel meget godt. Godt talent for det. Det vi gerne vil have, det er, jeg ved ikke om I kunne se, nu kan jeg lige lave en mere. At den flytter bagbenene længere
ind under sig. Nu når jeg gør galoppen langsommere, så skulle han gerne placere bagbenene længere ind under kroppen, så han bedre kan holde. Wow. Men godt. Hesten kan i teorien godt kunne øvelserne og gøre dem teknisk korrekt, men hvis den ikke har styrken og smidigheden, så bliver det ikke flot nok, og så får man ikke ret mange point, hvis man ved ridestævne. Så var det næste vi kan finde på i galop, det er lidt galopchangementer. Jeg har lavet nogle enkelte. Vi kan også lave nogle flere her i række. Og så. Så kommer lidt erfaring. Så prøver vi for at træde det. Grunden til, at jeg ikke sidder og ævler, mens jeg sidder og ser, det er fordi jeg sidder og tæller. Changementer, det betyder, at hesten den nu her kan venstre galop, det vil sige, at den har venstre bagben og venstre forben forrest i forhold til højre benpar. Og når jeg laver changement, så bytter den rundt på det op i luften. Og det vil vi igen gerne have, at den i changementerne sætter bagbenene så langt ind under sig som muligt. Sådan. Det var så for hver andet galopspring. Jeg vil så heldig at få nogle galopspring også. Så jeg får sidde stille. Pulseren godt. Det er ikke noget, der sådan er voldsomt svært for hesten at lave rent fysisk. Men mange heste, de bliver lidt friske og lidt tændte, fordi de synes, det er sjovt. Så det kan godt tage lidt tid at lære dem de her serier. Godt. Så kan det lige holde over at skride lidt. Så er vi noget ligesom i et program, fri skridt. Godt igennem. Der vil dommeren gerne se, at hesten den tydeligt sænker nakken, så den går uden hjælp fra rytterens hånd. Den slapper af, og den sådan er elastisk, og den nærmest gynger lidt hen over sin ryg. Det er sådan, den bedst har mulighed for igen at placere bagbenet så langt ind under sig som muligt. Jeg vil gerne have den til at tage store skridt, men stadigvæk i det vi kalder rentaktede skridt. Skridten er en lille smule sværere end de to andre gange har der trav og galop. Skridten har ikke noget svævningsmoment, det vil sige, at der er ikke på noget tidspunkt, hvor hesten den ikke har mindst et ben på jorden i skridt, og det er der i galop. Det skal man være lidt hurtig for at kunne se, men den har ikke noget svævningsmoment i skridt, og det gør, at skridten er lidt sværere at forbedre, hvis man har en hest, der ikke lige skridter så godt. Nu kan vi tage lidt travarbejde. Jeg kan lige starte med at se om det vil danse lidt. Ja.
Det er egentlig trav på stedet, jeg laver. Det kalder vi piaf. Det er den heller ikke sådan ligesom pirouetterne helt stærke endnu. Så jeg sidder egentlig bare og leder efter, at den tager nogle gode skridt, og især at den tager nogle skridt en gang imellem, hvor jeg føler, at den begynder selv at byde lidt til, at jeg ikke sådan skal bede den om hvert skridt. Godt. For lige så snart jeg har den effekt, og det gælder egentlig med alle øvelserne og arbejdet hele tiden, lige så snart hesten forstår tingene, så den selv begynder at byde sig til, så bliver det meget nemmere, og man kan komme til at sidde mere stille, med finere hjælpere, som vi kalder det. Hjælperne, det er vores ben, og vores tøjle, og stemme, og sæde. Det er faktisk lidt forkert, for man og i dressurkonkurrencer ikke bruge stemmen, og det gør jeg faktisk rigtig meget, når jeg rider. Prøver at begrænse det selvfølgelig, når dommeren sidder og kigger på, men jeg synes, det er lidt fjollet, at det er den mest skånsomme hjælp, vi har set fra hestens synspunkt. Så jeg er både drøm på den, og jeg roser den, ser også rigtig meget med stemmen. Så kan vi lave en travers, det er ligesom jeg gjorde i ballon. Øvelsen er den samme, og trave bare. Og det er ikke lige hans glansøvelse. Han gør det korrekt nok, men han kan godt have lidt svært ved at holde takt og rytme, når han skal gå sidelæns i trave. Og det hænger lidt sammen med, at jeg sad på sin anden side, hænger sammen med, at han faktisk ikke er bygget sådan helt perfekt til at gå dressur. Hans hals sidder en lille smule langt nede, der hvor den er sat på kroppen. Så han skal hjælpes meget for at blive godt nok oppe foran. Og han skal allerede lige have noget mere styrke for at kunne bære hoved og hals, selv i den person, vi gerne vil have ham til. Og så har han egentlig nogle vældig gode bagben. Men fordi han er sådan en lille smule ned ad bakke, så kan det faktisk godt nogle gange være et problem, at han går så stort bag, for det gør, at han endnu nemmere kommer til at løbe lidt ned ad bakke. Så selvom vi i teorien bare rider frem og frem og frem og opmuntrer hesten til at gå større, så er det rigtig vigtigt lige med ham her også at lære ham at gå lidt mindre bag, uden nødvendigvis at blive mindre aktiv. Og det er ikke sådan helt logisk for ham. Men heldigvis så er han en rigtig glad og frisk hest at arbejde med. Vi ser her på lige linje. Når man ikke skal krydse sine ben, så kan jeg godt meget. Så han tager sig lidt større skridt. Fritravskort igen. Så han tager endnu længere, større skridt. Hvis man er lidt skarp, kan man også se, at jeg skal ride lidt, for den ikke falder i hovedet. Den vil gerne meget ud og ned. Og det er det der kraft, jeg skubber i det bagfra. Det skal den jo finde balance på et eller andet sted. Og eftersom at den er bygget lidt ned ad bakke, så er det der er naturligt for den at hente sin balance der. Lidt sammen, træden lidt sammen.
Arbejde. Så beder jeg om at få lidt mere aktivitet i bagbenene. Vigtigt. Det sjove ved at ride dressur, det er faktisk, at alle de her mærkelige ting, vi rider rundt og laver, det er noget, hesten den selv kan finde på at lave i naturen. Så det er egentlig bare et spørgsmål om, at vi som ryttere skal lære, hvordan vi får hesten til det. Gå på kommando. Hesten kan godt. Men husk nogle gange, når det er svært. Okay. Får han lige en lille skridtpause igen. Jeg ved ikke, hvad siger tiden? Ingen siger noget? Kan vi lige tage et par, mens han får luft, og jeg får luft? Tag et par kører i skridt også. Det er samme princip som i galop. Aha. Det der er vigtigt her, det er, at han er aktiv i sin bagben. Det forhindrer ham jo i at gå fremad. Så det mest naturlige for ham, det er at stoppe op. Det tager lidt tid. Det er vigtigt, at de skal lære at blive ved med at løfte benene af jorden. Men lyt til, om rytteren beder dem om at placere benet frem på jorden, eller bare sætte det ned samme sted igen. Godt, jeg vil stå. I stedet for at blive ved med at dreje rundt i pyramiden, så leder jeg frem og ud. Og leder ind igen, når jeg synes, jeg kan mærke, at han tænker fremad. Det gør han ikke helt. Og stille. Ja. Ja. Jeg lige tager en lille smule mere. Jeg har lige været en zigzag travers et drag, ligesom vi har gjort i galop. Og jeg stiller roligt til venstre. Stiller frem. Og til venstre. Så, hold. Nu smider den sgu ikke. Så. Det er sådan noget, der nemt sker, når man ligger og rider. Har vi jo ikke så lang tid, som man normalt vil have en træningsteam til at vare. Så laver relativt mange øvelser her. Svære ting på kort tid. Og det er ikke noget, man vil gøre derhjemme. Så kan se sådan en som ham her, der gerne vil arbejde og har lidt tænding. Så kan det godt lige brænde lidt sammen og på, så man kan lidt smule nemmere. Godt. Så lige lidt frem igen. Men selvom jeg ikke ville ride helt så mange øvelser, så for min egen skyld, så bliver jeg stadigvæk ligger hele tiden benen, og med enten at gå lidt frem og lidt tilbage. Og det er lidt ligesom at snakke i telefon, plejer jeg at sige. Jeg skal sørge for, at
Der er nogen, der siger hallo i den anden ende. Ellers så kan man fortælle nok så mange spændende historier. Og til allersidst gør jeg det samme, som jeg egentlig startede med. Leder letledning, tager belastningen lidt af hans ryg, lader ham strække sig. Igen sådan, så han får helst i hvert fald pulsen lidt ned, slapper af. Også sådan, så jeg kan mærke, hvis jeg har fået måske trænet og pillet lidt for meget ved nogle svære ting, så vil jeg kunne mærke nu her, hvis han så ikke så gerne vil slappe af, at så skal han måske lige have en lidt roligere dag i morgen. Og fordelen ved det her arbejde, så er, når jeg varmer op, det er sådan, hvis man formår at få sin hest til at gå efter givet, den venter, den svarer frem, men egentlig helt løs, så mærker jeg meget nemmere, hvis der skulle være ømhed eller halvhed eller stivhed, når jeg starter op. Hvorimod, når jeg sådan sidder ned og rider rundt og rider øvelser, så hjælper jeg ham alt andet lidt mere. Og så vil han skulle være mere stiv eller mere øm, mere halv, for jeg opdager det. Så denne her form, både til start og slut, er jeg rigtig glad for. Og ham her nemt ved det, fordi han gerne vil have hovedhalsen ned. Men ellers så tror jeg, jeg vil sige tak, fordi jeg måtte komme. Og håber I har nyt eller lært det eller andet, eller hvad ved jeg. Så lader vi ham skridt. Tak for det. Så slukker jeg lige på den igen, så vi slipper at høre mig.